Den største håndgang om de hemmelige ritualer i Skandinavien var i Norge efter udgivelsen af teologen Dag Mogstards bog Frimureri i 1994. Bogen, der blev præsenteret ved en stor pressekonference, vakte opsigt, fordi den i detaljer beskrev alle de norske frimureres ritualer. Ritualer, der menes at være næsten identiske med de danske. Bogen udløste også en animeret debat på norsk tv, hvor de norske frimurers stormester, til venstre i billedet, blev anklaget for afgudstyrkelse. Stormester Knutrud, nede i frimurebygget her i Oslo, så hænger det jo et stort, vakkert maleri af deg, hvor du tydeligvis fremstår i frimurerantrekk. Her har vi dette maleriet. Og vi skal nå se på en detalj ved dette bildet. På et av de korsene du bærer, så ser vi det ser ut som et halvt menneske. Og hva forestiller det, stormester Knutrud? Det forestiller rett og slett en gammel mann. Og utover det kan jeg ikke gå inn på det, fordi det er et spesielt rituelt symbol. Mogstad? Ja, det er noe overraskende å si at det bare er en gammel mann. For det symbolet som vi ser her på korset, det er jo lett å identifisere. Det er Baphomet, som var den avguden som... Unnskyld, sier du nå at stormesteren av frimurerorden har en avgud på sitt kors? Ja, det er det. Den historiske bakgrunnen for symbolet er det. Jeg sitter med dokumentasjon på det. Tempelridderordenen, som gikk under i 1314, ble jo beskyldt for å dyrke Baphomet. En slags djeveldyrkelse. Og legenden forsvinner. Men det er ganske interessant at figuren overlever på ditt høyeste embetstegn. Det synes jeg er vanskelig. Ja, jeg må jo bare si som jeg har sagt til dere på forhånd, at når det gjelder ritualer eller seremonielle handlinger, eller noe fra våre akter, så kan jeg eller vil jeg debattere det her, eller gå inn i noen dialog omkring. Der var også en biskop til stede, men han tog dog det påståede afgudstyrkeri med sindsro. Men det er klart, det er en tankestiller som er grunn til å reflektere over, men jeg vil nok legge all vekt på nettopp den forståelse som de selv gjør av dette, og den tolkningen de gjør av det. Det må jo også få lov å tilføye at den samme skikkelsen finnes på ordens høyeste prelats kors. Jeg tror ikke han går med noen avgud på brystet. Der var jo en tv-udsendelse for mange år siden, hvor man havde den daværende norske stormester, der blev konfronteret med nogle journalister og med nogle præster, der var kritiske over for det. Og deres påstand, som jeg husker den, var jo, at vi i virkeligheden slet ikke tilbad Jesus og Gud. At vi i virkeligheden var, i virkeligheden var de helt tilbage i sådan en gamle inkvisitionstanke om, at vi var, om ikke djævelens yngel, så var vi kætter helt bundet, ikke? Ja, det var vi så ikke. Det havde de fået en eller anden skør fornemmelse af, at det var vi. Og der brugte de så forskellige påstande om, hvad der foregik hos os, noget de ikke anede en dyt om. Stormester Knutrud, enten du tror det eller ikke, eller liker det eller ikke, så sitter jeg her med kopier av flere av de ritualtekstene i gradene i din orden. De norske frimurere protesterede både mod offentliggørelsen og Mogstards udlægning af ritualerne, men de gik dog ikke til domstolene. Det gjorde de danske frimurere derimod, med krav om, at bogen blev forbudt i Danmark. Denne gang kom det dog ikke til noget fogedforbud, som det var tilfældet med Martinsens film. Det var især Mogstards omtale af et slags blodbytningsritual i de højere grader, der vagte opsigt i Norge. Ritualet udføres af ordenens præster. Billederne her viser det oprindelige ritual, hvor man brugte rigtig blod. I nyere tid er det byttet ud med vin. Dråberne, der symboliserer blodet, der flød ved Jesu korsfæstelse, opsamles i en hellig gral. Det kaldes det, som alle deltagerne i ritualet drikker af, som symbol på foreningen med Jesus. I kapellet, på alteret, så står det både vinbeger, og det står en krystallflaske. Krystallflasken symboliserer den hellige gral. Det kjenner du som teolog er, altså Jesu blod.
Og i dette krystallflasken så det blandet inn blod fra alle de som tidligere tatt opp. Kanskje nå i nyere tid symbolske. Dette blandes og det drikkes av de som til stede der. Og det siste resten tar presten og smører på et krucifiks som står på alteret. Ifølge Mogstad bruges ritualet også i Danmark. Det kan dog ikke bekræftes af den danske frimurerorden. Men præster spiller en særlig rolle i nogle sammenhænge. Også i Danmark, siger Peter Duetoft. Det klart, at deres specielle viden og den måde, de på, gør, at de selvfølgelig har en god placering hos os. Og da vi en kristen orden, så det da klart, at i nogle specielle sammenhænge, der kan en præsts tale for eksempel være passende og have den med ind, fordi det et kristent frimureri. Men det ikke i egenskab, kan man sige, han udfører ikke sin kirkelige handling, han udfører ikke sit job. Men altså, hvorfor skulle vi ikke, når vi har en kristen idéverden, og vi har kristne præster med, så det da klart, at de i nogle sammenhænge værdifulde i nogle forklaringer på, hvad der foregår. Ifølge Mogstad findes der ligefrem et hemmeligt ritual, der afslutter hele gradssystemet i det skandinaviske frimureri. Det afsluttende ritual blev udviklet i 1700-tallet af den svenske kong Karl den 13., manden, der stod bag indførelsen af det skandinaviske frimurersystem. Og det ritual går ifølge Mogstad ud på, at den udvalgte frimurer symbolsk står ved Jesu grav i Jerusalem. For at underbygge sin påstand, tog Mogstad sammen med Norsk TV til de svenske frimurers gamle hovedkvarter i Stockholm. Huset ejes ikke længere af frimurerne, men Mogstad fandt, hvad han søgte. Nå vi i det Rosenhanska palasset i Stockholm, og det var her Karl den 13. lagde sitt frimureri på slutten av 1700-tallet. Og vi på jakt etter de hemmeligste rommene som han hadde, og som var skjult for de fleste, og hvor han praktiserte den såkalte hemmelige graden, eller blodriten. Dere to enige nå om hvor vi skal i huset, hvor dette lå? Ja, Svea hovrätt har ju det här huset sedan en del år och vi intresserar oss ju lite för det och ska väl kunna hitta en del. Det ska bli intressant att få veta lite mer om vårt hus. Som en anden Indiana Jones søger Mogstad efter det hemmelige rum. Og innerst så skal det være en nisje i veggen, og den vel bygd igjen med et skap nå. Der nischen. Der den, ja. Akkurat, det var morsomt. Og i nisjen her har nok, det var et firkantig alter som stod foran, og troligvis et stort krucifiks. Det magiske korset med Kristus hengende på, og som de brukte til blodriten, det hang nok her, eller sto på alteret, det vet jeg ikke helt sikkert. Så her du på hellig grunn. Midt mellom det helligste og aller helligste, skal det være en luke i gulvet. Og her finner vi luka. Det har jo vært morsomt hvis vi kunne komme ned. Ja, men det går nog bra. Det vil man fortelle at det skal gå en liten trappe ned. Øst vel her oppe. Vet du hvilket rom vi i nå? Her vi nede i Jesu grav. Og det kan være at også midt i denne gravrommet her, så var det gravd opp også akkurat størrelsen til en kiste. Mogstads egentlige ærne med sin bog var dog ikke nyfine afsløringer af frimurernes hemmeligheder. Han skrev den, fordi han var kritisk over for præsters deltagelse i de hemmelige ceremonier. Mogstad mener nemlig, at ceremonierne på kant med den officielle kirkes lære om, at evangeliet for alle, og ikke for nogle udvalgte få. Det som jeg synes viktig, det at alt som skjer i den norske kirke, det skjer åpent og offentlig, og alle har tilgang til det. Men her skjer det lukket for en del medlemmer som føler seg verdig til det, etter hvert som de går i gradene. Og det bryter med mitt syn på hva kirkens innhold Og så sagde Mogstad også noget, der nok vil give et gip i mange danske frimurer. I Danmark, hvor de praktiserer akkurat samme systemet som i Norge og Sverige, der har de faktisk disse rommene. Og de har også samme system som vi fulgte her i 6. gradssalen i København. Det et alter, de kan skyve det til side og komme inn i den hemmelige trappen, kommer ned i labyrinten og kommer ned i Auditum Sacrum som ovenpå, og ned i den hellige graven som vi i nå.
Af princip vil den danske frimurerorden ikke kommentere konkrete detaljer om ritualerne. Men efter den store rundvisning i Stamhuset på Blejdomsvej, spurgte vi frimurernes repræsentant. Nu er vi jo så ved at være ved vejs ende i rundvisningen her. Har vi nu set det hele? Ja. Du vil kigge mig ind i øjnene og sige, at der ikke er nogen hemmelige rum, som vi ikke har set? Der er rum, som jeg ikke har vist jer i dag, og det er, du ved, kender selv årsagen til det ene rum, det har vi jo så set en gang før. Så er der kontorer, der er administration, der er museet, som I så senere kommer op på, så er der bibliotek, som I også er velkommen til, hvis der er tid til det, og kigge på. Og derudover er der så kun de rum, altså rummene og loserne, som sådan kan ændres fra den ene grad til den anden. Men der er ingen rum, der bliver brugt til ceremonier eller ting, som man ikke trods alt ikke får at se? Ikke over det, jeg har fortalt dig. Kampen om de hemmelige ritualer har foreløbig varet i 300 år, og den kan sagtens fortsætte mange år endnu. Selvom frimurerne er blevet meget mere åbne udadtil end tidligere, vil hemmelighederne altid være en uadskillelig del af frimureriet.